Carl von Mander var en af Christian den 4.'s foretrukne portrætmalere, og han har malet portrættet her med en stor kontrast mellem den meget mørkeblå baggrund, de mørke klædestrakter og så de mere fremtrædende, sarte karnationsfarver. Hvis vi kigger på karnationsfarverne, altså hudfarverne i figurerne, så træder der en kølig grå undermaling frem, som danner skyggepartierne i både ansigter, hænder og i armene. Ansigterne er groft modelleret med en orange tone på kinderne og de sidst tilføjet hvide højlys på næse og kinder og hage. I 1604 skrev Carl von Mander den tredjes farfar, Carl von Mander den første, som var en berømt maler og forfatter, i sit berømte værk Het Schilderbuch om det at male hudfarver. Han skriver blandt andet, at et menneskes hudfarve afhænger af, hvor gammel personen er, men også hvor længe personen har opholdt sig i solen. Maleren Carl Duchardin, som malede samtidig med Carl von Mander, bygger sine farvelag op på en helt anden måde, som vi ser i hans maleri, Dreng, der blæser sæbebobler.